Halløj, og velkommen til. Igen var det lidt meningen, at vi skulle i noget Skybase, og jeg har prøvet en del på det. Folk er simpelthen for opmærksomme på det, så der var ikke stor succes med det. Folk de kigger op ret ofte af en eller anden grund. Jeg ved ikke, om det er på grund af Skybase Messing, at folk er lidt mere sådan opmærksomme på det. Det var sjovt, at det ikke var der. Det var jeg større fan af, at man faktisk kunne lolle lidt rundt. Men det kan man ikke. Så ja, det var ikke stor succes. Lidt, men ikke ret meget. Ja, jeg blev hurtigt skudt ned. I får det at se. Men så endte det faktisk med, at jeg nok lavede nogle af de bedste chokes, jeg nogensinde har lavet. Det var faktisk de steder pinligt, det jeg havde gang i der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså, at klokken er mange, og jeg er træt, og ikke derfor ikke kan reagere ordentligt, I guess. Vil nogen sige, andre vil sige, det. Jeg ved ikke. Det var pinligt, det var derfor. Så ja, enjoy some great chokes. Wait, what? Kunne det ikke endte derovre? Question mark? Ja, altså, første gang, der skulle jeg bruge kusten, men der gik over på det forkerte slot. Det var lidt dumt. Men så gik jeg ned i den der. Og så brugte jeg den, men kom tilbage samme sted. Hvordan? Det forstår jeg ikke. Det var lidt spændende, hvad der kom til at ske med hende der. Men det er vel bare, er det ikke i næste uge, at man, at det der skin kommer, så der må vel ske noget herinde så med hende der, I guess. Hvor det bliver en mythic boss. Det gør det vel nok næsten. Så stopper hun et eller andet sindssygt. En cube blast. Nej, jeg ved det ikke. Fucking ill. Ej. Jeg kan match. Ah, fedt. Ja, fedt. Kommer der en mere? Og der er flere endnu. Holy shit, der er fest. Okay. Okay, galt en flik. Okay, jeg kan godt sådan guldpommer lade ham der. Kæft, den gjorde nas. Fedt. Jeg havde en ny en herinde, jeg kan skifte til. Hvad er det her? Der var han. Jeg var også inde i Team Rumble for at klare min daily challenges før i dag. Jeg blev edit-korset på i Team Rumble af en dude med sådan en skiskin. Yes, sådan en. Altså, så går der ind og spiller noget normalt, hvis du, altså, man skal edit-kors i fucking Team Rumble. Jeg tror ikke, at de er ikke kiste, når jeg tænker over det. Der. Jeg tror faktisk, man skal finde den som floor loot. Ja, okay. Så der er en chocolate launcher her. Der er en derude, jeg lige hentede rockets fra. Og så var der også en her. Og jeg har en... Ja. Så... Og der også. Nej, det er guld. Never mind. Men alligevel. Altså, det er jo ikke dem, jeg skal bruge. Det er kusten. Giv mig kust, please. Vi bliver skudt ned. Så, og det gør vi jo nok. Vi skal håbe, at der kommer noget tog, tror jeg. Det er de jo tilføjet. Det vil ikke gøre noget lige nu. Jeg skulle bygge med zonen. Ja, præcis. Yep. Tør jeg lande på den igen? Nej, det kan jeg ikke engang. Ja, men du er så fin dernede. Kæft, du er dygtig. Du, Mats! Du er en sniper. Ja, yeah, den er bare ikke særlig suppressed. Så jeg kan ikke bygge op med den, og så... Ja. Fucking maniac.
han skulle til det igen. Dodged. Oh! Fucking hell. Hvor er han den anden så henne? Hvorfor siger han ingenting? Nej, men jeg har heller ikke lov til det. Men igen, se. Hvad hedder de? Det er ikke skiskin, de hedder Superhelskins. Okay, jeg troede, han har performance mode på, fordi ellers i Nova, han kunne se mig der. Jeg er faktisk skuffet over, at kusten, at man ikke sådan kan komme op igennem builds. Ligesom jeg sjov ved langsomt. For det burde man virkelig kunne. Den er mythic. Pludselig er cooldown på 20 sekunder for Shockwave Launcher igen. Der kan du bare spamme og komme igen ind så meget du vil. Hvad var det, jeg hørte? Var det dig, jeg hører? Jeg synes godt, jeg kunne have sådan nogle af de der tønder, der var sidste år, hvor man så er garanteret på at finde kost i. Det er også dejligt nok, de over det hele. Men det er også træls at finde 4 Shockwave Launchers igen, uden at se en kost. 5 Shockwave Launchers. Fuck, jeg fik et chok igen, mand. Fuck, jeg fik et chok igen, mand. Lad være med det der. Oh. Jeg havde lidt, at den ikke skyder. Hvordan? Det var pissakket. Basically. Det, ja. Okay. Blunt bump. Nice. Okay. Den gør så det samme nogle gange, men altså. Ja, var det værd? Det var nok en nej. Ej, der er en under mig nu. Yep. Men du er så... Ja, men jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg gør her. Det er lidt træls. Wait, kan man køre herinde? Wait. X. Det var faktisk mit kill, det der, men okay. Oj, det var ikke min. Der trykkede jeg ikke lige. Ej, det var en logo. Jeg er overbevist om, jeg havde trykket, og så befrygte jeg, at der ikke skete noget. Og så lod jeg mig bare falde, og så gav jeg så bare ned og overlod med 2 HP. Så ja, det var en loco, men som sagt, vi nåede heller ikke Skype-væsen alligevel. Så det er fuldstændig ligegyldigt, at jeg... jeg skal prøve at spille Fortnite, når jeg er træt. Det kan jeg simpelthen ikke... kan jeg ikke håndtere. Nå. Ej, det var en loco. Så nu der er jo toget. Men jeg håber rigtig meget, at det er stadig toget i næste zone. Jeg er faktisk rigtig tåget lige nu. Problemet er bare, jeg sådan... Selv hvis jeg kan huske udkanten af den her, det er jo alt for tidligt at bygge op. Nej, togen forsvinder nu. Fucking hell. Oh wait, der er nogle andre, der også gør det. En skybase ven, eller så han bare gået suicide. Ej, det ligner pænt mig, at det var en suicide ramp. Brug din pump. Tror jeg. Nej, kom her. Ja. Og videre. Gotta go fast. Så vi kommer der nu. Det går, jeg skal få med det her chili. Jeg ikke bare lige pludselig bare skvat derudover. Jeg havde ikke en idé om, hvor højt op jeg er. Der er vi build limit. Okay. Hvorfor fanden kan jeg høre nogen, der griner herop? Det er lidt langt, faktisk. Nej! Oh my god, folk de keder sig. Hallo! Ej, meget bedre end det i hovedet. Så får jeg nok heller ikke lov til det den her gang, skal du nok se.
Jamen altså. Hvem er der? Er dig der, den bitch? Føler det. Som I sagde, du havde at se det. For helvede. Så må du lade være med sådan noget der. Han blokerer lidt for mit build. Det er som om, at det bliver sgu heller ikke i det game. Altså, man skal have det timet med... hvad hedder sådan en? Med tog. Det bliver heller ikke nu. Sidder en der og godt, ikke? Er det en person? Ja, det er det. Det var det i hvert fald. Altså, det går meget godt. Bare ikke lige med Skybasen. Det går mildere godt. Men der er mildere, men yes. Perfekt. Jeg skulle sige, at det gik godt. Det jeg dingsede mig selv totalt. Altså, hvad fanden har jeg? Hvorfor er det ikke? Hun har ikke nogen match, jo. Det er derfor, hun sidder og gemmer sig der. Holy shit, jeg tog godt af det, David. Jeg er altså mest mad over, jeg ikke får lov til... hvorfor er det folk, de skyder Skybase ned? Så jeg så Skybase, eller jeg troede, det var en Skybase, den anden der. Men jeg skyder den jo ikke ned, fordi jeg godt kan se det sjove i det. Og så flækker jeg alle, der kommer mig, og så gør jeg det der. Altså, hvad er det i gang? Jeg vidste jo godt, hun var der. Det eneste, jeg skulle gøre, ikke skulle gøre, det var at give en chance for at runde på mig. Eller ikke runde på mig, men... Jeg ved ikke, jeg er ikke fuldt skjold, jo. Og det gjorde jeg så. Ja, der er en hit. Det ved jeg godt, det var et wasted launchpad. Men når man lander heroppe og står og skyder ned, så parterer man dø. Jeg skal nok ikke blive for langt ud allerede. Jeg skal nok vente. Og så følges med zonen. Og det fighter dernede. Altså, det er ikke dumt, det her. Jeg er ikke det bedste våben. Sådan... Jo, jeg har en pump til, når jeg skal ned. Men udover det. Hvad er vi sat så? Nah, fuck. Nu er det sgu væk. Måske ikke så dumt. Så jeg ved godt, at jeg tit siger, at tog, det er altså noget lort. Men lige nu, der vil det faktisk ikke gøre mig så meget, hvis der lige kom en ordentlig omgang af det. Er det okay med Mats? Nej, det er løgn. Nej, hvorfor? Jeg hader folk. Det er umuligt. Altså, det kan man jo bare ikke, så. Det er jo ikke to salg længere gang af problemet. Der er ikke noget skjold heller. Fucking hell! Det burde have mand, der skød mig ned igen! Hvorfor kigger folk op? Hvorfor kan de ikke bare kigge ned? Ja, yeah. Skybases, det fungerer simpelthen bare ikke i dag. Eller lige nu, altså. Det fungerer, mens der er tog, men den er der i sådan et minut, to minutter måske, og så er man bare fucked igen, og folk de kigger op hele tiden. Ja, hele tiden, men igen, de ser en. Det er ikke ligesom de gode gamle dage, hvor man bare sagtens skulle Skybase. Det, ja, folk de er sgu opse på det. Det er lidt ærgerligt, fordi det er sgu meget hyggeligt. Men jeg har også selv skudt på Skybase den her sæson, men der er også nogle gange, hvor jeg har set dem, og så har jeg bare lavet dem være, for jeg tænkte, det må de gå hygge sig med for min skyld. Men sådan, det er ikke altid, så mange andre, der tænker på samme måde. Så det er lidt ærgerligt. Men vi fik lavet nogen. Var de succesfulde? Det ved jeg sgu ikke, om jeg vil kalde det. Lavet nogle gode jokes i hvert fald. Det er svært at slå, tror jeg. Ja, I don't know. Men hvis du kan lide videoen, må du markere sådan en like, så kan du stå pris på, og så må du have en rigtig god dag. Boy.